Men fornuftigt land vil gå relativt kort tid. Den ene der stang, stoppen ligger over, og jeg har begge hænder på, på selve stangen. Så kan man altid fintune det efterfølgende med, at det er venstre hånd, som faktisk skal flytte lige bagud og fremad her. Det er okay, det er venstre hånd i bagkast, der ligesom før på en hånd venstre, og venstre hånd fremad også. Der. Godt. Nu er det stadig højere, der er uret venstre hånd nederst, men det er venstre hånd, der flytter lige kontra højre. Venstre, og så lader den gå ud over der. Og som I ser, jeg kommer ud ganske højt, og det er med meget, meget lille rotation på bunden, og lidt brug af energi. Så det giver ufattelig mange gode muligheder med at have sin indhold som switch her, og i det her tilfælde, som sagt, det er de 18 gram, som jeg gasser med. Og den længden på sangen gør, at jeg kan virkelig sætte min hastighed ned der. Så nu bliver jeg opmærket kastet. Jeg har bare ét opkast, så er jeg ude at fiske. Så det er ufattelig effektivt stykke fiskeladskab, som jeg holder i mange her. Jeg har altid været og rækket op i forhold til mange forskellige situationer, som man kommer i. Både i indlandet og også i udlandet. Thank you.
Yeah, it's not on. You got it ready, it's just that. Oh, and then let me play it. Oh, that guy who cares to be deep, but it's fast now. Somebody else, I'm not going to get into a serious problem. It's a serious case, it's a serious kunde armene som arbejder. Selvfølgelig kan man kaste med sin toårsdag med kunder, og det er armene, som arbejder. Men hvis vi får hele kroppen med som en helhed, så genererer vi meget, meget mere energi i selve kastet. Og faktisk kan bruge en ganske, ganske lille bevægelse og rotation på selve kroppen. Så vi kan prøve at lægge den ned her. Og det jeg så gør i forhold til, det er for alle, at min krop kaster, og så siger, okay, så skal jeg have den her toårsdag, der ser derovre, som vi lige før. Man holder fodet, så placerer jeg det i kastets retning, så man kan tværs der, hvis du må ikke til at blive selv i 45 grader. Så placerer jeg min krop den retning. Lige den her lidt langt, som jeg her. Så vi lige over fra den her, og så er det afviklet. Nu skal jeg lave min hævning af selve linen. Og hævningen på kastet er også et element, som man virkelig skal have fokus på. Men hvor mange egentlig tænker, det er jo sådan lidt, der skal have overstået. Så det gør vi bare lige hurtigt, så kan vi lige heroppe, og så er vi egentlig afsted igen. Men det er faktisk der, hvor at vi tager kontrollen på hele kastet. Og det er der, at selve hele setup'et her bliver bygget op, og det er i forhold til idéen. Så det er her, vi virkelig også skal have et fokus. Og det er noget, vi skal gøre langsomt og kontrolleret. Så hvad jeg laver hænding her, så ligger jeg stangen over i venstre side. Så ligger jeg faktisk med stangen lidt ind over her. Ind over selve udbredten eller elven. Fordi bilen går altid 180 grader modsat af, hvor jeg trækker i den. Samtidig selvfølgelig med, at den følger stangen til top. Og jeg vil gerne have min line og min forfang til at placere ud over her. Så hvis jeg lægger linen først lidt ind over land, så er det her meget nemmere ved at komme rundt og få placeret min forfang ved ankerpunkt ud over selve ålen eller elven. Prøv lige at gå ned her, så jeg viser det. Der var sige, prøv lige at mængde, der er langt til toppen af stangen. Som sagt, linen følger altid top. Så hvis min stangtop den dykker på noget tidspunkt, for jeg har løst den her, så dykker linen også. Så den stiger hele tiden, for jeg står her til at komme tilbage op. Der, den dykker stangen top ikke på noget tidspunkt. Den stiger hele tiden til jeg står i den bagerste position. Hvis stangen top den dykker, så dykker linen også. Og tyngdekraften, det skal nok bringe linen ned, så det skal vi ikke, være så bange for. Samtidig selvfølgelig med linens egen væk. Så stangens top, den går ind til siden, så kommer vi tilbage til dag op. Efter, kommer frem der. Nu kaster jeg selvfølgelig bare ned her, men vi skulle egentlig kaste derovre. Så det vil sige, at jeg lægger min linen ned i den her, så skal jeg dreje i kroppen i forhold til, indtil jeg faktisk låser her. Det er derfor, min højre fod står forrest. For hvis jeg løfter linen op, kommer jeg rundt, stopper, står jeg faktisk i den retning, som jeg rigtig gerne vil kaste i. Hvis jeg står med benene sådan her på selv siden af den, så er jeg umuligt at dreje hele vejen rundt, og så sætte den lige bag mig. Det er jeg ikke interesseret i. Så jeg skal stoppe i kastets retning. Løft lidt ind til siden. Der. Kom, at stangen er næste side her. Løfter op. Tilbage op. Der. Jeg ser min forfang. Og går over på tværs af uden. Det vi skal se her, det er, hvordan forfanget det ligger på selve vandet. Forfanget skal ligge 180 grader modsat, også i forhold til den retning, jeg gerne vil kaste i. Så jeg skal dreje så meget ind i min hofte, rundt sådan, så min forfang kan placere fuldstændig modsat de 180 grader, hvor jeg gerne vil lægge linen over. Og det er styret, at hvis jeg kan sætte min højre fod der, løber linen ned, løber op, så skal jeg komme tilbage op der, placere forfanget, og vi går over. På tværs. Hvis jeg ikke kommer herop og placerer forfanget placeret nedenfor, så giver det sig selv som lige at kolonere og så fange hinanden. Så derfor så skal jeg have linen op, forfanget op her bag mig, og jeg skal ligge på vandet 180 grader modsat i forhold til kastens retning. Prøv lige et kast, der er sådan lidt mærke til at sætte det sammen igen. Venstre. Faktisk min venstre hånd bliver placeret her cirka i hoftehøjde med indtil selve bæltet i cirka hoftens højde. Og det er der, jeg altid starter min kast med selve venstre hånd. Derfra så går jeg tilbage op. Det er højre arm, der styrer selve kastet. Kontrolarmen der. Og jeg så skal fremad, så er det venstre hånd, som jeg tager i brug. Hvis I også lægger mærke til, hvad jeg gør i forhold til den her lille vugtende bevægelse, her forsøger jeg så at få kroppen med i selve kastet.
Så når jeg laver min hævning, så ligger alt mit tyngde faktisk herovre på højre ben. Og når jeg så laver en hævning op der, så løfter jeg op min overkrop. Så kommer jeg tilbage, så ligger jeg tyngden tilbage på min venstre fod. Der. Og når jeg så skal frem, når jeg skal på en af mig fremad, og det er fordi tyngden når igen på højre. Og den der bevægelse der, det skaber rigtig, rigtig meget energi i selve kastet. Hvor det ikke kun er mine arme, som arbejder. Så jeg læner mig faktisk frem her i kastets retning. Derudover så er det også vigtigt at kigge horisontalt. Så kig mod målet i forhold til der, hvor vi gerne vil kaste. Man har en tendens til, at man kan kigge nedad, fordi risken er jo værd, kan man sige, i forhold til selve vandet. Det gør også bare, at man har et kasteplan, så mange gange man kommer ud og vil gå nedad. Så i stedet for, så, fordi man får et lavere forsvarsstop. Det vi ønsker, det er at få en lignende mode så højt som muligt, som har lang faldningstid i forhold til kastets retning. Så kig, i det her tilfælde her, der vil jeg kigge over mod på muren derovre, og så vil jeg sætte min lige ud i den retning. Jeg kigger aldrig ned på selve vandet. Jeg ser altid, hvis jeg gerne vil se en flue over i retningen der, så ser jeg der, så kigger jeg op og finder et punkt, og så sender jeg lige ud i den retning. Hvis man kigger nedad, så vil man, kan man sige, få et lavere forreste stop, samtidig med, at man ikke får den sammenlignende energi ud af det, fordi overkroppen ganske enkelt går fremover sådan her. Så kig på, at når jeg laver en rotation her på kroppen, så går fra venstre til højre, så læner jeg mig ind her på brystkassen, ind i selve kassen faktisk, i forreste stop, bum, i stedet for at kigge nedad. Der er rigtig meget energi at hente der. Så, prøver vi at lægge kassen ned der, ind til venstre, tyngden er nu på min højre fod. Løb ind til venstre, så vi lave tømme over på venstre. Og tilbage, så lader jeg op. Og tilbage igen der, så lægger lige over. På den måde, så vil jeg kunne få et ganske langt kast, hvis jeg ønsker det, men med meget lidt mere energi, fordi jeg får et langt længere træk her på min venstre. Det man også kan lægge mærke til, det er min venstre hånd, hvordan egentlig jeg placerer den. Som sagt, når jeg starter på kastet, så er den placeret her ved bæltet ved hoftehøjde. Og så ender jeg lidt højere i forhold til det her kast. Hvis jeg skal kaste længere, så stopper jeg en lille smule højere igen. Og det er jo igen i forhold til at have en, der kommer ud så højt som muligt, i forhold til mit forreste stop der. Jo højere ud i selve linjen, jo længere kan den vandre. Og det vil sige, at min venstre hånd den arbejder i et spektrum, der hedder ca. 10-15 cm. Her på min venstre side, afhængig af, hvor langt det er, jeg skal kaste. Skal jeg kaste længere, så pendler jeg også dybere, men jeg stopper altså også min stang højere op og derop. Skal jeg kaste kortere, så kan jeg fint stoppe handlet. Fordi min stangtop, den ligger lavere der. De længere kast pendler dybere, men jeg stopper også min stang højere op og sender linen ud i højere sted. Så det er helt afhængigt af fiskesituationen. Men hensyn til, at man kan godt forestille sig, at en lin, der ligger derop, kontra en lin, der ligger lavere, hvor langt den kan gå. Så min linje, der ligger højt, får jeg et stop, lige på højre her, derop. Det er klart, at den går meget længere, kontra en linje, der ligger lavere. Så lige her afslutningsvis, lige omkring den synkeline for skede. Det at håndtere synkeliner. Fordi lige om lidt, så går vi jo krig med det alle sammen. Ude i jorden. I det her tilfælde her, der har jeg en kort klub, som er cirka 6 meter. Og det er en hop af 2 synke 6 i densitet. Nu kan det ikke være lige meget i forhold til selve stedet, det står her. Men i fiskesituation, særligt hvis der er lidt meget vand i starten af sæsonen, så er det en super, super fiskeling. Det, når vi fisker synk, det der er hunden der, og der er en på virkelig fokus på, det er at gøre det langsomt. Udover at det er at selve hele, når jeg fokuserer på det her, så vil jeg få kadencen ned, men jeg fisker synkeliner, så er det næsten lige med at gå i stå. Fordi jeg vil rigtig gerne have, at strømmen hjælper mig. Når nu man har en synkeline, som er kommet ind på egen kant her, og fisket ind til venstre side, hvis vi er hurtige på vores hævning, og virkelig synkeliner det op, så vil vi faktisk også have, det er sikkert også selv observeret, at linen den hænger i vandet. Den er sværere at få ud, hvis det er, hvis vi vil hastigheden op på vores hævning. Og hvis man gør det langsomt, så kommer den her linje faktisk krølende op til os i vandoverfladen. Så det, man vil sige, det er, når jeg løfter jeres hævning, løft den langsomt. Stille og roligt løft den op, så kommer strømmen jo bagfra og tager synkelinen op mod overfladen. Så man har faktisk rigtig, rigtig god tid, når det er, vi fisker den her, og det er 16 klumper.
Så når jeg laver min hævning, så tænker jeg faktisk ikke over, at det er naturligt, at jeg arbejder med anden, at det selvfølgelig er en kortere klub, samtidig med, at jeg skal have ud af vandet. Men det gør jeg bare med lyst stille og roligt op. Så laver jeg faktisk fuldstændig det samme kast som før, og har mulighed for at gå tværs til kanonen. Fordi den er de her 700 meter, og hvis jeg gør det langsomt, så kommer linen faktisk op til mig. Hvis jeg gør det hurtigt, så er det, at jeg kommer i problemer, fordi at brugerne simpelthen hænger den med nede på en linje. Så stille og roligt lyst op her, på venstre side, derfra, kommer tilbage til bager. Så ser jeg forfra, op og derovre. På den måde, så vil jeg med meget lidt energi, vi faktisk kunne gennemføre mit kast. Og der er ikke nogen forskel på, om jeg står med en flydende linje eller en synkende linje. Meget af det, dækker i hævningen. Men jeg får stille og roligt løftet op der. Vi tilbage til bag op. Jeg sidder forfra. Så går over med tværs. Nu er det jo meget til at forlade det her. Nu er det jo faktisk lige lidt rapport. Hvis nu jeg går hernede, så står man jo lige med gode med åren. Og det, vi kender alle sammen, der bruger langs med en dansk gå, så er det jo ikke sådan her. Det er i hvert fald sjældent, at man kan gå i niveau. Det går jo op og ned og op og ned og op og ned. Og det er jo også charmen, kan man sige, ved det, i forhold til naturen. Så hvis jeg nu prøver at stille mig herop en gang, så er jeg på en høj bank ude på bordet. Jeg det er jo nødt til at tage højde for, at jeg får det til min hævning. Hvis jeg nu med det overhæng, jeg har her, som er det, jeg stod med, da jeg kastede derfra, vil lave kastet, så er jeg jo virkelig nødt til at sætte hastigheden ned her. For hvis jeg bare løfter, som jeg gjorde før, så vil det lige flyve forbi mig, fordi jeg står lidt højere over selve vandet. Men det, man kan gøre her i stedet for, det er at forlænge sit overhæng på sin klump. Så som man arbejder med et overhæng nu, som er tilsvarende af det, som jeg nu står over det niveau, jeg stod på før. Fordi hvis jeg har det, så er det jo faktisk at hæve min linje fuldstændig på samme måde som før. Bare ved at så forlænge min linje der, og har et overhæng nu på, hvad jeg siger, at du godt vinkler, kom så før, hvor den var derovre. Og det er den mulighed, jeg har ved at så gå på den her måde op og ned i terrænet, så tænk i, hvordan jeres overhæng er. Står jeg højt op, så forlænger I bare selve overhængen på linen, og dermed forlænger klumpen, fordi så kan I lave fuldstændig samme hævning som før. Der. Tilbage op. Placerer forfanget. Og så går over. Så er nu endnu højere endnu. Det kunne jo godt ske jo. Det er jo meget til at forlade fra ellers her. Så kan jeg jo blive ved med at forlænge den, fordi så mister jeg kontakten til selve klumpen, jeg kan sætte den i 26 gram. Så der er jeg jo afhængig af, at hvis du er endnu højere endnu, så skal jeg tænke, hvor er min bagerste position i forhold til selve fremkastet. Jeg kan ikke blive ved med at så forlænge, men jeg kan slikke min klinge ned, så den kommer ned i en position her, hvor jeg ender samme sted som før. Altså, hvis jeg stod heroppe, så er jeg nødt til at ende her på samme sæt, som hvis jeg stod her, hvor jeg gør nu. Så jeg kan ikke blive ved med, som sagt, at så forlænge. Så det skal I tænke i forhold til jeres stangføring igen, i forhold til hævning af linen. At I har mulighed for dernede at gå heroppe, og det kan jeg regulere med overhængen på min linen. Så er jeg endnu højere endnu, så kan jeg ikke blive ved for længe, som sagt. Men jeg kan gøre det, at lægge min klinge en lille smule ned, og så ende i samme position, som hvis jeg stod her. Helt forfanget, og så gå på tværs. Den sidste ting, jeg vil sige, det er, at når vi så har kastet vores synkelinje over, modsat, i forhold til at få den ned. Mange gange så ligger jeg selv vinkler på, når jeg er til 80 grader, det gør jeg stort set hele tiden. Så er der rundt det første del af brevet til at så få linjen til at synke ned. Men for at illustrere det her, for hvad jeg vil sige med det her, det er, hvad er det, vi gør, når vi mænder vores linje? Fordi det er rigtig, rigtig vigtigt, at den mændning, den er meget, meget vigtig. Det vil sige, at når jeg først har lagt min synkelinje på tværs, prøv lige at lægge den ned her gang, og for eksempel skyld, så er det super vigtigt, at jeg ikke laver den der. Ej, det betyder også, at du har været. Men en stor bevægelse i forhold til det, så mændte min linje op, for jeg skal have til at synke. Fordi hvad sker der der? Så sker der det, hvor jeg kan lige lide med flue over overfladen igen. Så når nu er den her lige den første lagt på tværs, så skal den jo også gå ned over. Så det vil sige, at når jeg først har kastet over der, men så er den vinkel, når jeg lige lægger ned, skal nok passe, så skulle jeg klare mig derovre, så er det bare den der bevægelse. Ikke mere end det. Den store mætning, kan man sige, som man kan være så rigtig sige, tag det derop. Det gør jeg, at jeg rykker hele forfanget og fluen mod overfladen igen, og så kan jeg egentlig starte forfra.
Så det er den lille, lille bevægelse, når jeg først har lagt en kast på tværs der, så er det bare det der. Og så er det lige den kommet ned. Og når så først lige den er kommet ned derovre, så nemler jeg så tilbage igen. I forhold til at så få min flue ud overfra. Og nogle gange så striber jeg også i, i selve ligningen. Det kan fisken faktisk rigtig godt lide, når den flytter sig. Så får fisken fluen på tværs, men dybt nu, fordi den ligner får lov til at synge derovre. Og ind mod egen kant. Godt. Jeg kan se, at min tid den er gået, så jeg vil sige tusind tak, fordi I lyttede med.